Du får her et køleskab med et meget simpelt og stilrent design, som vil gøre sig rigtig godt i mange køkkener. Med sin helt enormt store kapacitet på 366 liter, vil du kunne fylde skabet med ca. 24 indkøbsposer med mad. Så hvis du har en større familie, vil der være rigeligt med plads. Med andre ord kan du handle ind til f.eks. alle juledagene, uden at skulle bekymre dig om pladsmangel. Derudover får du et skab, som er stort set lydløst med sine små 38 decibel. Modellen her findes i 2 farver, så du kan vælge den, der passer bedst til dit køkken. I bunden finder du 3 bioskuffer, som er perfekt til opbevaring af forskellige slags mad. Det kan være vældig frustrerende at se dine nyindkøbte madvarer blive helt mugne eller helt slatne, inden du overhovedet når at få dem brugt. Det er spild af penge og gode råvarer. BioFresh-teknologien er til dig, der ønsker at forlænge levetiden på dit frugt og grønt, og på den måde modarbejde unødigt madspild. Du får et elektronisk display og temperaturstyring i toppen, når du åbner lågen. Det er her, du indstiller temperaturen for skabet, så det passer til dine behov. Det er også heroppe, du kan aktivere den rigtig smarte, super cool funktion. Og den her funktion kan du bruge, hvis du har været ude at handle rigtig stort ind, og det kræver en hurtig nedkøling. Med det her køleskab får du også nogle rigtig gode og smarte opbevaringsmuligheder. Du får i alt 6 hylder, som er lavet af sikkerhedsglas, og derfor rigtig solide. De kan både tages helt ud eller justeres i højden, så du kan få skabet indrettet præcis, som du ønsker det. Det vil faktisk også gøre rengøringen lettere for dig. Derudover er hylden i bunden udstyret med en flaskehylde, hvor du simpelthen bare fjerner glashylden, og så er den klar til f.eks. vin. Derudover finder du bagerst powercooling i skabet, som sikrer dig, at du kan placere dine madvarer, hvor du ønsker det, og ikke mærker temperatursvingninger, hvilket oftest kan forkorte madvarers levetid. Skabet her er også udstyret med LED-belysning. Det vil give dig et rigtig godt overblik over dine madvarer, selv på den aller nederste hylde. I døren på de 2 nederste hylder finder du en flaskeholder, som vil holde dine flasker på plads, så de ikke falder ud af skabet, og du får glas ud over hele gulvet, hvis du skulle komme til at åbne skabet lidt for hårdt. Husk for en god ordens skyld at måle efter, om skabet her passer ind, hvor du har tænkt dig, det skal stå. Og er der noget, du er i tvivl om, så sidder vi naturligvis klar til at hjælpe dig ved telefonen.